Den søde lille adventskalender. Afsnit 3. I sidste uge hørte vi om, hvordan de to nisser, i et forsøg på at opklare mysteriet om den tomme nisseby, besøgte en heks ude i skoven og fik en lang liste af ingredienser, de skulle finde, for hun kunne lave en trylledrik. Ikke længe efter forlod de rejsende nisser heksehytten med den lange liste af ingredienser. I flere uger rejste de fra skoven til havet, til sletten, tilbage til skoven, til floden, for at skaffe de mange ting, der skulle bruges. Da de langt om længe nåede tilbage til heksens hytte, var der kun få dage til jul, hvilket ifølge heksen var en god ting. Magien er stærkest ved juletid, sagde hun, mens hun blandede ingredienserne i gryden. Så snart trylledrikken havde nået den rigtige temperatur, hældte hun væsken op i en lille kolbe og forseglede den med en prop. Væsken i kolben var en dyb rød som saftevand. Den smager af tranebærvin, så vi må håbe, den falder i hans smag. Med kolben i rygsækken gik de to nisser tilbage til den tomme nisseby for at finde ud af, hvordan de skulle komme videre herfra. Men der står noget i bogen om, hvor denne her troldmand holder til, eller i hvert fald, hvor han holdt til for 1000 år siden. Måske er der et spor, sagde nissedrengen. De havde sat sig ind på biblioteket med den store gamle nissebog. Der står ikke andet, end det vi allerede har læst, sagde nissepigen skuffet. Hun rejste sig og gik hen til vinduet for at åbne for lidt frisk luft. Det er da mærkeligt, sagde hun. Kom og se. Da nissedrengen kom hen til vinduet, pegede hun ud over byen. Se, alle de huse, hvor der er et åbent vindue, der er det åbent på samme side. Nogle af dørene står også åbne, men kun i den samme side. De gik udenfor og hen til de nærmeste huse, hvor vinduerne stod åbne. Se her, sagde nissepigen. Potteplanter og nipsgenstande, der havde stået i vindueskarmene, var blevet skubbet til side og lå nu på jorden. Det ligner, at folk i byen har taget den nærmeste og hurtigste vej ud af husene, uden at bekymre os over, om der var noget i vejen. Hun vendte sig og kiggede i den retning, alle vinduerne var åbnet hen imod. Hun kunne ikke se andet end klippevæggen. Hvad er der den vej? Jeg tror ikke, der er noget, sagde nissedrengen. Kom, vi prøver at gå derhen. Når man kiggede efter, kunne man godt se, at en masse nisser havde gået her, samme vej. Nogle haver havde fodspor på tværs, og stakitter var blevet beskadiget af folk, der var kravlet over dem. Nissebyens beboere var gået i en lige linje fra deres hus hen mod denne specifikke ende af grotten. De to nisser fulgte sporene hen mod klippevæggen og så, hvordan de ledte ind i endnu en tunnel, der førte væk fra byen gennem klippen. Den her tunnel kender jeg ikke, sagde nissedrengen. Måske har troldmanden lavet den. De gik hen til indgangen og kiggede ind. Der var helt mørkt. Ingen lys på væggene som i de andre gange, sagde nissebyen. Vi må selv have lanterner med. Det lykkedes dem at pille en ned fra det nærmeste hus, og så begav de sig ind i tunnelen. Denne tunnel var helt anderledes jævnt konstrueret med fladt gulv og lige vægge. Den føltes slet ikke som en naturlig gang. Jeg tror, vi er på rette vej, konkluderede nissepigen. Efter at have vandret et stykke tid i den ensformige gang, mundede den pludselig ud i en klippeside ud til det fri. Det var blevet nat, men månens skær lod dem stadig nemt få øje på et stort, mørkt slot med spidse tårne, mørke buske og en stor sø, der lå bagved og spejlede månen og stjernerne. Troldmandens palads, gispede nissepigen. Her slutter afsnit 3. Vil det lykkes at få troldmanden til at drikke trylledrikken? Vil det lykkes at befri alle nisserne? Og vil den søde lille nissepige nå at komme hjem og få pyntet op inden jul? Få svaret på alle spørgsmålene i næste uge, når vi fortæller sidste afsnit.